Hej, jeg er Lene Fischermann fra Tuning People. Jeg er coach, teamcoach, jeg holder workshops og foredrag om at skabe stærke fællesskaber, hvor vi passer på hinanden ude på arbejdspladserne. Og det her, det er min første video. For et stykke tid siden, så var jeg ude og holde et foredrag, og bagefter så er der en, der kommer op til mig, og så siger han, ej, det var bare så godt, og jeg synes, det er så fedt, du har så meget på hjertet, og ved du hvad, jeg læser også nogle af de ting, du skriver, og ved du hvad, sådan en som mig, jeg er sådan bare meget mere til video, så jeg tænkte på, kunne du ikke lave nogle videos, fordi jeg tror faktisk, du vil være rigtig, rigtig god til det, fordi du er sådan levende i dit kropssprog, og du er sådan meget levende, når du taler. Og jeg sagde selvfølgelig tak for komplimentet, og det vil jeg da tænke over. Og jeg tænkte, da jeg kom hjem, men det skal man jo, og det er jeg jo nødt til, og det er jo den vej, det går, og vi skal jo alle sammen lave videoer. Så der gik ikke så lang tid, så købte jeg udstyret. Det er sådan set bare et stativ og en højttaler, og så sådan en holder til sin smartphone. Så det gjorde jeg, og så skete der sådan set ikke så meget. Og så på et tidspunkt, så kom jeg i tanke om det igen, og så tænkte jeg, men jeg skal jo også, og jeg er jo også nødt til det, og hvis jeg nu skal ud, og jeg gerne vil have, at folk skal lære mig at kende, og gerne have mig ud på deres arbejdspladser, og hjælpe med at skabe de her stærke fællesskaber, jamen så er jeg jo nok nødt til det. Så jeg meldte mig på en workshop, og fik instruktioner i, hvordan jeg skulle gøre det her, og det var super fint, og jeg kommer hjem, og der sker stadig ikke så meget. Og så her i dag, her i morges, så jeg ser en video med Simon Leiboschitz, og Simon Leiboschitz, han har åbnet en forretning, det er en virtual reality forretning, og der kan man komme ind og lave sin egen virtual reality film, og man kan også tage sådan der briller på, og så kan man føle, at man står et eller andet sted, sådan måske den kinesiske mur, og man løber maraton, og det føles bare som om man er der. Jeg sidder og lytter til ham og tænker, Og så siger han også noget meget interessant. Han siger, jamen dengang med Facebook, der startede det hele jo med tekst, og så kom der billeder, og så kom der video, og det næste nu, siger han så, jamen det bliver virtual reality. Og jeg sidder faktisk der og bliver rigtig, rigtig irriteret, og tænker, altså skal han nu også sætte mig ind i det her virtual reality, som om jeg ikke har nok at sætte mig ind i for at komme ud over rampen, og at folk skal lære mig at kende. Og så stopper jeg lige op og tænker, altså helt ærligt Lene, nu er du godt nok blevet gammel. Altså hvad vil du? Vil du udvikling eller afvikling? Og jeg sidder der og kommer til at tænke på min mor og far og mine svigerforældre, som jo er i alderen der mellem 70 og 90, og som har meget svært ved alle de her digitale hjælpemidler, der er i dag, og synes ikke, det er særlig fedt at sidde med en computer eller en smartphone, eller synes, det er fedt at indbetale sine regninger til banken. Så for eksempel, når jeg er hjemme hos min mor, så siger hun nogle gange til mig, han kan ikke lige komme med ind på kontoret og hjælpe mig med at betale de her 4 regninger, fordi jeg kan altså ikke lige huske, hvordan man gør. Jo, siger han, det kan jeg sagtens, så jeg gør det. Du er lynhurtig og koder og det hele. Og når jeg er færdig, så siger hun, hvor er du altså hurtigere, og er det bare fantastisk, og tak for hjælpen. Og jeg siger, det var så lidt, mor, jeg overførte også lige lidt til mig selv. Altså, det gjorde jeg selvfølgelig ikke, men så kan vi jo sidde og grine lidt af det. Så jeg sad der og tænkte, det kan simpelthen ikke være rigtigt, Lene, at du er kommet i den boldgade. Og så stoppede jeg lige op en gang til at tænke, prøv lige at høre, Lene. Du hverken skal, eller er nødt til noget, eller bør gøre noget. Du vil gerne. Du vil jo gerne være med til alt det her. Og du vil jo gerne ud. Og du vil jo gerne have, at folk skal lære dig at kende. Og din vision er jo at skabe de her stærke fællesskaber. Så selvfølgelig vil du da gerne kunne finde ud af at tage den her video. Og når det bliver virtual reality, jamen så er du også klar til det. Så det slog mig det her med, hvorfor så ikke bare gøre det? Så jeg tænkte, jeg går lige ud og går en tur. De siger, det er sidste solskinsdag, jeg skal lige nyde det lidt. Så jeg gik en tur og kom tilbage og tænkte, nu er det nu. Satte det hele op og tænkte, nu gør jeg det. Nu gør jeg det bare, fordi jeg gerne vil. Så det er sådan set mit budskab i dag. Og min indledning til, at der kommer flere videoer fra mig. Og jeg håber, du synes, det har været inspirerende. Jeg håber, du tager lidt med hjem, og du også tænker, hvad er det egentlig, jeg vil? For prøv at høre, du hverken skal, bør eller er nødt til at gøre noget som helst. Det handler om, hvad du gerne vil. Så hvad med at prøve at erstatte de her 3 nødt til, skal, bør og så videre med, at jeg vil gerne gøre det. Så jeg synes, det var helt vildt sjovt det her. Jeg har jo shined mig lidt op til at stå her, så jeg tænkte, jeg skulle se lidt pæn ud. Og jeg håber, at du synes, det var meget sjovt, meget inspirerende. Og jeg håber at se dig en anden gang, selvom jeg kan jo ikke se dig. Men nu skal jeg slutte af, og hvordan gør man lige det? Så jeg vil bare gerne sige tak. Og håber vi ses en anden gang. Og selvfølgelig ønsker dig en rigtig god dag.